Det går godt i Fredericia, og kommunen sælger industrijord som aldrig før, og det har øget antallet af køretøjer på Skærbækvej. Det larmer inde i huset, og huset slår revner, og der er aldrig ro. Aldrig nogensinde. Der kører biler hele tiden. Danmarks ITV undersøgte sagen nærmere og satte et kamera op til trafiktælling. På et minut passerede 35 biler. Omregnet vil det svare til 2100 biler på en time. Tællingen blev udført en torsdag morgen kl. 7.50. Var tællingen foretaget blot 30 minutter tidligere, ville dette tal være langt højere. Trafikken den er blevet så der kommer så mange biler her nu, så vi faktisk kan holde op til 10 minutter for at komme ud af vores indkørsel. Nogle gange så skal vi køre til højre hen i rundkørslen, hvis vi skal mod Tavlov. Det er meget, meget svært at krydse vejen herude. Jeg har en elcykel, hvor når jeg kommer ind fra byen af, så har jeg nogle gange så har jeg kørt hen til Heise Kro i rundkørslen for at komme ind i indkørslen, fordi det er umuligt om eftermiddagen. Støjen det gør jo også, at når vi sidder inde og skal slappe af, når man har været på arbejde eller noget andet, ikke også, så man er træt hele tiden, fordi der er så meget trafik her. Vores hus, det slår revner. Og det er faktisk ikke særlig rart at være her mere. Det var et rigtig dejligt hus, da vi flyttede ind. Det er det bestemt ikke mere. Når vi skal ind og ud i indkørsel, vi holder samtidig 10 minutter. Og samtidig er det hurtigt at køre ind til Fredericia og vende i rundkørsel og køre tilbage igen. Der kom rigtig mange lastbiler det sidste år. Eller ja, sidste halvanden år. Efter de byggede tørdokken. Og det vibrerer meget i hus. Det kan man mærke det. Man kan høre, når de kører ud af rundkørsel herhen, som siger om eftermiddagen og om aftenen, at så får han altså bare power herhen. Og jeg ved, min nabo, han har indkørsel, og han har fået at vide, at når de kører 80, så er den sikkerhedsafstand, eller en bremseafstand på 35 meter. Og der er nok 30 meter, og han kan se hen ad vejen. Så han kører næsten altid ind til Fredericia og vender og kører tilbage igen. Ejerne af boligen undrer sig over, at der lige foran deres hus er tilladte 80 km i timen. Ja, de må køre 50 ind i byen, og herude forbi, der må de køre 80. Så når de kommer over på den anden side af rundkørslen med Heise Kro, så må de køre 70, og længere ude, der må de køre 60. Det giver jo ingen mening. Så det er jo næsten halv motorvej her. For 28 år siden, der vil jeg tro, der var cirka en fjerdedel af det trafik, der er nu. Og man kunne sidde ude på terrassen, og man kunne hygge sig og sidde og spise. Det er lidt umuligt nu at sidde og grille og sådan noget ude på terrassen. Og det er ikke, fordi vi ikke har gjort noget for at minimere støjen. Vi har bygget en mur. Og støjen er selvfølgelig også blevet mindre af, at vi har gjort det. Men det er bare ikke nok til, at vi kan sidde ude og have et rigtig godt liv, ligesom alle andre. Det er ikke rart at være ude i haven mere. Så der er støj hele tiden, og det er døgnets 24 timer. Og det er specielt også efter, de er begyndt at bygge så meget ude i Tavlov. Og det er jo rart, at der kommer industri til. Det er slet ikke det. Det vi er ked af, det er bare, at vi er to huse, der ligger så tæt på vejen, at vi nok er nået dertil, hvor vi synes, at kommunen måske skulle tage og så inddrage de to huse, og så få udvidet den vej her, så den kan blive ordentlig. Det er det eneste stykke af Skærbækvej, der ikke er blevet udvidet. Og her for nogle måneder siden, der lappede de henne i rundkørslerne, fordi det er så sporkørt her. Så, og de henviser bare til, at de har en måling fra 2017, hvor der ikke var så meget trafik, som vi mener, der er. Og det blev gjort i en vinterferie, hvor alle jo ved, at der er ikke den trafik, der plejer at være. Husejerne mener, at den stigende belastning af tunge køretøjer på Skærbækvej har skadet deres hus. Det slår nemlig revner. Jeg tænker, det er lidt håbløst, ikke også? Fordi vi har lige haft en vurderingsmand herude, og han vurderede huset til faktisk 0 kroner. Det var kun grunden, der kunne bruges. Netop fordi, at huset ligger så tæt på vejen. Så det er jo lidt frustrerende som husejer at stå i den situation, det må jeg nok sige. Dengang jeg købte huset, der var det faktisk sådan, at der var det i planlægningen, at vejen her skulle udvise. Så der gik et stykke tid, inden vi begyndte at bygge ud og lave nogle ting her. Netop fordi, at vi ikke vidste, hvad der skulle ske. Og vi har faktisk forespurgt flere gange og sådan noget, og de har bare sagt, de vidste ikke rigtig lige, hvornår den vej den skulle udvise.
Har de så åbenbart skrinlagt det. Og det synes jeg, det er lidt synd for trafikken, fordi det er ikke særlig trygt her mere. For 28 år siden købte jeg et hus, hvor ungerne kunne cykle på en cykelsti og komme godt i skole, fordi der er jo cykelsti hele vejen. Og det var fordelen ved at bo herude faktisk, frem for mange andre steder i Fredericia. En tryg skolevej. Det vil jeg ikke sige, der er mere i hvert fald, med den trafik, der er derinde af. Jeg kunne godt ønske mig, at de to, jeg ved godt, det er måske egoistisk, men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at de købte huset, eksproprierede det, og så fik udvidet vejen her og fik svinget rettet op, sådan så trafikken glider bedre her, og der ikke er så smalt. Altså, det er en meget smal vej, og den bliver utrolig sporkørt, og det vil sige, det er altså faktisk rigtig farligt at køre her, når der er vand, akvaplaning. Og når det er sne, og det har det jo så ikke været i år eller sidste år, det er jo heldigt nok, men det kan jo komme til næste vinter. Trafikken her i området vil jo alt andet lige blive mere belastet i forbindelse med, at der bliver nogle nye byggerier. Hvad er historien omkring det, der sker om bag ved jer her om ganske få måneder? Jamen det er, at kommunen de udstykker, jeg mener det er 185 parceller. Og på det stykke, der er de ved at grave lige nu for arkeologerne. Og det vil sige, at så kan vi regne ud, at så går de i gang her i sommerperioden. Og det betyder så, at der kommer cirka 4-5 lastbiler per hus. Så det kan man jo så regne ud. Og når de er færdige, så hvis man bare regner med, at der er én bil per husstand, der skal den vej her forbi, så er det 400 transporter mere i døgnet, der skal herude forbi. Og vejen den er ikke beregnet til alt det tunge trafik. Den er så sporkørt, så det kommer til at være virkelig belastende. Hvorfor tror du, de kører her forbi, når de skal bygge husene? Ja, det er fordi, det er den vej, der er ud fra motorvejen af. Og så hvis det nu skal være Fredericia-beton, de skal bruge, så kommer de hen ud fra Ertsvæge, ud fra Snarmosevej, den vej. Så der var det også ved den vej her. Der er det ikke Strandvejen, de kører ind af. Det er jo en stor omvej. Og jeg tænker, at de fleste byggematerialer og sådan nogle ting, de vil komme af motorvejen. Og så vil det sige, så kører de af herude i Tavlov, og så kører de den vej ind. Hvad tænker du om forventningerne til, at trafikken den får yderligere nyk op af i en god periode? Det er ikke godt for hverken vej eller hus, på den vej her i hvert fald. Og nu siger hun 4 biler per hus, eller lastbiler per hus, det er nok nærmere 20 eller 25 biler per hus, lastbiler per hus. Så, og så gange 185, så må man regne ud, hvor mange biler der kommer her. Lastbiler. Det bliver mange.